Velkommen til. Vi har besøg af Nadia Sandberg fra Sandberg Ledelse og Udvikling. Og jeg kunne godt tænke mig at høre, hvorfor man lige præcis skal vælge jer som konsulent. Det skal I, hvis I har brug for, at jeres ledere leder endnu bedre efter samarbejdet med os. Det skal I, hvis I har brug for, at de grupper, der arbejder sammen, får et endnu bedre samarbejde, således at der bliver meget større arbejdsglæde i virksomheden. Hvordan foregår det i praksis? Det foregår således, at alt efter, hvad det er, I har brug for, så taler jeg med den leder, der ønsker at samarbejde med os, og så laver vi et program. Hvad enten det er det program, vi kalder SOKU, samarbejdsoptimering og kompetenceudvikling, eller det er et længerevarende ledelsesforløb. Det, der er specielt ved os, og også andre, men vi er ikke så mange, der bruger naturen på den måde, som vi gør. Vi bruger samarbejdet og kommunikationen med de islandske heste, laver forskellige øvelser, som sikrer, eller er med til at sikre, at du får mere styr på, hvad det er, du kommunikerer, og hvordan du kommunikerer det, og hvilke relationer de enkelte mennesker har til hinanden. Men jeg laver gerne et helt specielt program, alt efter hvad det er, der lige rører sig i din virksomhed. Og jeg bliver nødt til at indskyde, at jeg kommer aldrig til at sælge dig et SOKU, samarbejdsoptimerings kompetenceudviklingsprogram, uden at jeg også efterfølgende, en måned eller to efter, kommer ud og coacher. Og nogle gange har jeg erfaring for, så kommer jeg ud også et halvt år efter, for at sikre, at det, I har givet penge til, at det virker. Således at vi sikrer, at relationerne bliver i orden, samarbejdet bliver endnu bedre, hvis vi taler SOKU, og således vil det også blive, hvis man vælger den længerevarende lederuddannelse. Tak for det. Det lyder spændende. Tak.